Som jeg også har sagt hele tiden, så har jeg jo været glad for at være i OB i rigtig mange år, og det er jo også derfor, man forlænger sine aftaler. Det gør man jo, fordi man er glad for at være der, og fordi man har kunnet se perspektiver i OB og ja, sportslige muligheder også. Når man har været et sted i 7 år, så har man i hvert fald selv været glad for det. Det kan jeg i hvert fald sige, jeg har været. Og jeg har også kunne mærke, at OB, både spillere, fans og klub, har været glad for, at jeg har været her. Så jeg synes egentlig, at mit forhold med OB har sådan set været et positivt forhold fra start til slut, stort set. Så det er det i hvert fald i min øje. Der er jo klart noget stolthed omkring at være kaptajn, og ligesom både udadtil, men også indadtil, ligesom være den store søjle, som folk lidt skal læne sig op af. Men jeg synes egentlig, det er en rolle, jeg har udviklet i nogle år efterhånden. Jeg tror lige fra da jeg kom hos Kent i mit første år, der har været en del af anførgruppen. Især under Jakob fik ikke så stort ansvar. Man kan sige, der er ikke så meget, der ændrede sig fra dag til anden i forhold til at blive anfører, udover at jeg blev anfører. Hvilket også er en stor ting, og som jeg også nævnte dengang, jeg blev det at blive det for OB, som er en stor dansk klub med historie osv. Det er nogle af de oplevelser, som man samler på, og som man nok også værdsætter og husker, når man er færdig. Fanscenen i Odense har udviklet sig ekstremt meget, i hvert fald de seneste år. Der er kommet ekstremt meget gang i den, og der har været noget på lægterne, især her i Odense, som har udviklet sig helt vildt. Og det har kun gjort det sjovere for os spillere, og også for mig selvfølgelig. Vi har jo kunnet mærke både på fanscenen, den er vokset, men vi har også kunnet mærke det her med, at byen den summer mere og har udviklet sig. Og ja, det har fulgt lidt med fodbolden, så ja. Jeg har jo en familie nu her og en kæreste også. Og vi har jo altid været glade også for at bo her, så ja, det har vi jo gjort i 7 år, og det er jo ja, over en fjerdedel af mit liv, næsten i hvert fald. Så ja, det er jo lang tid, når man jo ikke er født her, at lige pludselig stå her som 30-årig og brugt så lang tid af sit liv her. Det er lidt specielt. Jeg synes, Odense er en, for det første er det en dejlig by, men jeg synes også, det er en lidt mere rolig by. Jeg synes, der er universitet, der giver liv, og der er butikker og centrum, der er sjovt at tage ind til, som er nogle af de ting, som, når man kommer fra København, er nogle af de ting, som man bruger rigtig meget og altid har sat meget pris på. Og det har vi i hvert fald brugt rigtig meget, mig og min familie, det her med at bruge byen til at gå ture ind omkring, og generelt bruge byen meget, og ligesom vi ville have gjort, hvis man boede i København eller lignende. Så ja, det er dejligt, at den har lidt af det hele. Så her det seneste halve år har det har været meget specielt, og det er, som jeg også selv har nævnt, så har det været noget, som jeg ligesom har været klar over, at jeg skulle sætte pris på, fordi at det er ikke alle fund, det her med at få så mange positive tilkendegivelser. Og det er endda på nyheder om, at man jo ikke fortsætter i klubben, selvom at man kan se, at der er mange, der måske havde ønsket det. Jeg glæder mig rigtig meget til på fredag. Det bliver min sidste kamp, og det er som sagt det her med, det er meldt ud. Og der ligesom er taget en beslutning, gør også, at der også kan sættes et punktum, og det er også lidt det, som klubben og jeg havde snakket om i forhold til at lave en udmelding, at det nok var en fin måde at gøre det på, så man fik en ordentlig afslutning. Og det bliver det så nu her på fredag, og det er jo ikke kun mig, der har sidste kamp i OB-trøjet, men ja, det bliver en speciel ting. Jeg får selvfølgelig mange familie og venner, der godt vil over at se kampen også, fordi de ved, at det er sidste gang i hvert fald for nu. Men jeg ved godt, det bliver lidt specielt, og jeg glæder mig til det. Men ja.